Anker Bech har i et katalog med titlen Østen for solen og Vesten for månen, overskriften er taget fra et norsk folkeeventyr, selv beskrevet sin opvækst. Meget, meget langt ude, landet hinsides, hvor den sidste krage er draget af. Sådan et sted var mit barndomsland deroppe i Nordjylland. Mod øst fortsætter Bech, et vildt og i månelyset dystert landskab med kulde og isvindre. Et landskab, der i fantasien ledte drømmene til Finlands skove, Ruslands stepper og helt til det øde Sibirien. Et barskt udfordrende landskab, der også indeholdt eventyrets mystik, for på den anden side af det hele lå jo Orienten og de kinesiske tryllerier. Men mod vest var det blide, frodige, der rakte helt til det forjættende Amerika. Det farlige mod øst, vest det gode hjørne. Denne polarisering har måske været drivkraften bag det sære paradoks i det nordiske sind. Dispositionen for både udlængsel, opbrud og aktivitet og for sentimental apati. Og tilføjer han, jeg har sjældent lavet et billede uden bevidst at se motivet forankret i verdenshjørnerne. Altid denne drift mod lyset eller dette vemod over ikke at kunne følge med. Poul Anker Bech, hvem er du? Man kan sige, du er født i 1942 i Vendsyssel. Hvor meget har det egentlig præget dig? Jamen det tror jeg, der har præget mig meget, fordi der er så meget i vores skal vi sige, karakter heroppe nordpå, som har præget mig meget. Altså vi er opdraget til ydmyghed og beskedenhed, og man skal endelig ikke tro, man er noget. Og janteloven har jo været skrab i Vendsyssel, og det tror jeg også har præget mig. Har det også præget dig i din familiære opvækst? Ja, altså, nu har jeg været meget privilegeret, og jeg har ikke mødt nogen som helst modstand i min opvækst, mærkeligt nok. Ingen sure miner, ingen mangel på forståelse osv., og heller ikke de der mærkværdige interesser, jeg har haft. Men der var jo ikke penge og råd til sådan at støtte mig på nogen måde, men hele tiden yderst positivt. Du er født ind i en gårdejerfamilie, ja. Men nu gårdejer, det spænder jo fra husmænd, ja, til storgårdejer. Det var ikke en storgårdejer. Det var det langt fra, og det var jo nærmest en husmand, men min far lå lige der i kanten. Også sådan kulturelt, bevidsthedsmæssigt, ville han gerne være gårdejer og komme sammen med gårdmændene og blev sådan set agtet og værdsat som gårdejer, selvom det var et lille sted, han havde. Han havde jo hele den der baggrund med højskole og grundtvigianisme og alt det der, som gjorde, at han ligesom hørte til den gruppe der. Men det er da nok præget mig, at vi lå sådan lige i underkanten. Det var sådan, at han blev kaldt bosmand i offentlige tiltaler, altså i breve fra offentlige myndigheder. Det brugte han så bestemt ikke om. Jeg vil ikke gerne være gårdmand. Hvad betyder bosmand? Det var lige nøjagtigt mellemting mellem husmand og gårdmand dengang. Det var sådan en ejendom dengang på omkring 18-20 land, så var man bosmand. Og husmand, så var man nede på 10-15 land. Som sagt, han ville gerne høre til gårdmandsklassen. Og så var den lille gård, vi havde også sådan i sin ydre fysiske karakter jo også sådan. Det var en firlænget lille ejendom, så det lignede en gård. Din far havde gået på højskole, og det vil sige, at han havde også sådan en kulturel baggrund hivet med ind. Ja, han var meget belæst faktisk. Ja. Men ellers var der ikke nogen sådan kunstneriske tilbøjeligheder? Slet ikke. Hvordan kan det egentlig være, at du så fik dem? For dem fik du ret tidligt. Du har fortalt, at allerede i 11-årsalderen, gør maleriet et indtryk på dig. Ja, og det er det eneste mirakel, jeg har oplevet i mit liv. Det er det der med, at der kommer en sådan lyst ind i ens tilværelse. Det kan jeg ikke give nogen slags forklaring på. Jeg synes, det er mirakuløst, fordi der ikke ligger noget som helst i miljøet, der ansporer i den retning. De billeder, du malede der i 1959, kan du huske dem? Sagtens. Og jeg kan huske næsten hver eneste billede. Det er sommer og sommerlandskab, blandt andet. Og ja, ja. Var de sådan meget naturalistiske? Nej, meget, meget lidt. De var meget abstrakte, meget forenklede, i nogle meget så lineære
Og der har jeg lige sådan fået smag på den moderne kunst, som jeg lærte chokagtigt at kende i 1958, efteråret 58, på en seminarieudstilling i Jørgen, en gymnasieudstilling, hvor der var kunstnere repræsenteret fra hele landet, og det var først, jeg så moderne maleri. Samtidig stiftede jeg bekendtskab med Hofmeisters billeder, og så blev det jo en fantastisk ny og spændende verden. Så derfor blev jeg lige pludselig ret abstrakt i det. Så selvom de har sådan nogle lyriske titler, så var det nogle meget sådan stringente, geometrisk opbyggede billeder. Du kommer med på en ny udstilling året efter, og der har du nogle titler, der bare hedder Udtryk. Ja. Der er en anmelder, der skriver om dig, at de udtryk, de var ikke så rare. Nej. Hvad var der i vejen med? Jamen, det var jo egentlig revolutionerende på det tidspunkt, for den der lille lokale udstilling var jo fyldt med traditionelt, ikke glammeste billeder, men traditionelt ærligt maleri, lidt Hofmeister-inspireret, Engelund-inspireret osv., som var moderne dengang. Det jeg mødte op med disse udtryk og nogle egentlig konceptuelle ting, kan man næsten sige, det var, jeg var meget optaget af kontrast. Filosofien, det er, at alt her i livet består af kontraster, og der er ikke andet end plus og minus. Så derfor havde jeg forenklet mit formsprog, for eksempel til nogle meget bløde diagonale linjer i grønne nuancer, meget bløde, og på tværs af det går der så en modsat diagonal i skarp rødt, fuldstændig stringent rødt, altså, hvor det der kontrastbudskab er kørt helt ned til sådan en pinlig minimal form. Så man kan jo sige, at de lå næsten op af det, der ret hurtigt blev altså forkanten af dansk kunst på det tidspunkt. Det vidste jeg jo ikke selv noget om. Og på den udstilling deroppe virkede det meget underligt, at man kunne lave noget, der var så forsimplet, som det der var. Hvor meget tid brugte du egentlig på at male? Brugte du hele din fritid? Ja, stort set. Så der var ikke, det var dit liv i virkeligheden? Ja, for det tidspunkt, ja, der var det alt brugt i al fritid. Du må have været flittig, fordi der går kun 2 år, så udstiller du for første gang i København og ovenikøbet på en censureret udstilling. Hvordan kom du det spring ind? Jo, men der havde jeg allerede været kasseret de første gange på påskeudstillingen og på KE, kunstnerens efterårsudstilling, og der blev jeg kasseret sådan nogenlunde i 10 år i træk. Den der udstilling, det var sådan en undtagelse. Det var den såkaldte sommerudstilling, som egentlig var et oprør mod efterårsudstillingen. Og der sendte jeg så ind og blev antaget, og var jo himmellykkelig over det der, og troede, at nu var man kommet i paradis. Det viste sig hurtigt, man ikke var, men det var en meget lykkelig oplevelse. Senere har det jo vist sig, at lige nøjagtigt den udstilling der, den varede i 2-3 år, fra 61 til 63, den der sommerudstilling. Det blev så arnestedet for alt det, der senere eksploderede til at blive til X-skolen og Pia Kirkeby og Bjørn Nørregård og hele Molevitten der, Gernes og så videre. De var med på den der sommerudstilling. Men jeg vidste jo ikke, når jeg havde ikke kontakt med nogen af dem og forsøgte at få lidt kontakt, og det faldt ynkeligt ud. Og jeg kan huske derovre på sommerudstillingen, tænkte nu, at jeg har kontakt med nogle af de der kunstnere. Der stod sådan en flok og snakkede med hinanden. Så prøvede jeg sådan at komme lidt ind i kanten af det der, og gav sådan et besyv med på et eller andet tidspunkt i diskussionen. Og efter alt stansede, så kiggede de på mig. Og efter så blev selvfølgelig blodrød i hovedet og listede afsted igen. Og det var sådan en uhyggelig lærestreg om, hvor vanskeligt det er som bundeknold at komme ind i det der københavnske kunstnercirkler. Der var jo også meget langt dengang. Ja, fra Vendsyssel til København. Det var der, men der var trods alt andre vendelboer, der havde gjort sig gældende og var kommet ind i forskellige sammenhænge, men altså det var lidt af en chokerende oplevelse for mig, som betød meget for mit fremtidige virke, fordi jeg blev meget, meget skræmt ved overhovedet at få kontakt med de der mennesker. Men det bliver dog ikke mere skræmt, end at der går, det er så i 62. Ja. Du vender så tilbage til udgangspunktet heroppe, ja. Og jeg går ud fra, at du arbejder videre både som amtsstueassistent og dyrker din hobby, som så er maleriet. Men i 66, der tager du faktisk en afgørende skridt, fordi der beslutter dig for, at du både vil have en uddannelse, som kan brødføde dig,
og samtidig vil du satse på maleriet. Du tager til Aarhus, du lader dig optage på akademiet, men samtidig går du, lader du dig også optage, eller begynder du som med studentereksamen? Nej, det er ikke helt rigtigt. Jeg tog studentereksamen i godt nok i 66. Det begyndte jeg i 64. Fra 64 til 66 tog jeg studentereksamen i Aalborg. Og grunden til det, at jeg ligesom et år i den akademiske løbebane, var på mange måder inspiration fra min soldatertid, som var fra 62 til 63, hvor jeg mødte en masse gode kammerater, der alle sammen var studenter. Der havde jeg vældig mindreværdskompleks over, at jeg ikke var student. Jeg synes, jeg var meget dummere end de andre og sådan nogle ting. Så tænkte jeg, at jeg må hellere få den studentereksamen. Så derfor tog jeg den og følte mig i øvrigt lige så dum, som jeg var før. Men da jeg så havde studenteksamen, så var jo muligheden for, at jeg kunne jo også studere og så få en akademisk uddannelse, og så kunne jeg måske få endnu mere fritid. Man kunne jo forestille sig, at man som lektor, og der skulle man jo kun undervise de der ganske få timer om ugen, og så der var ikke noget forberedelse, for det var det samme stof, de fik gang på gang osv. Så der kom det der, men jeg var jo igennem mange ting. Jeg var jo igennem, inden jeg kom på universitetet, var jeg så lige om at Aarhus Kunstakademi. Og jeg har læst jura, jeg har læst geologi, og jeg har gjort mange ting. Det vil sige, at du sådan gik i forskellige retninger for at finde ud af, hvad... Ja. Og jeg fik kolde fødder hver gang, jeg begyndte. Men du var jo midt i 20'erne her, så det var jo sådan også... Det var lidt sent på den, ja. Og jeg var lidt ældre end de andre studerende. Og da jeg så endelig kom i gang, så var det nok lidt af en fordel. Jeg var lidt mere moden end de andre, og havde sådan set ikke særlig vanskeligt ved det at tage en akademiuddannelse der, og så kom det stykke. Men parallelt med alt det der, at denne uddannelse der, så først var færdig i 73, der kørte jeg så maleriet jo i det stille og skjult for offentligheden. Men du var grunde, fordi jeg blev kasseret. Ja. Men du har alligevel haft et nemme ved det. Altså, det har ikke ligget dig svært. Nej, det er jo fordi, jeg har altid været historisk interesseret og filosofisk interesseret og lidt interesseret for litteratur og sådan nogle ting, så... Jeg synes jo, der var mere vitaminer i det, end sidde på et kontor. Det er klart, altså det blev ligesom for tørt. Så det er jo klart, det drog mig meget, det intellektuelle miljø. Men det er jo så midt i 60'erne her, hen mod slutningen af 60'erne. På mange måder, så er det jo et meget stort opbrud. Det er opbrud internationalt. Det er opbrud i Danmark. Og det er også opbrud i dit liv. Du starter en akademisk bane, og du satser mere på maleriet. Du bliver gift i 67. Ja. Du må have troet på, at det alt sammen kunne, det skulle nok gå. Altså, der må have været faktisk en ret stor optimisme, når jeg tænker på, at senere så har du sådan, der er du sådan lidt pessimistisk om menneskeheden og tilværelsen, men du må jo egentlig have været super optimist. Nej, det var jeg bestemt ikke. Altså, jeg var meget pragmatiker. Altså, det drejede sig om at indrette sig i tilværelsen på den bedst mulige måde. Og var der en mulighed for, at man kunne få et job, der var lidt mere interessant end et andet, så gjorde man det. Og kunne man få lidt mere fritid på en måde end på en anden, så gjorde man det. Jeg har det ligesom Johannes Larsen sagde engang, at man det hele ordnede sig nok på en eller anden mere eller mindre forbandet måde. Sådan var det også. Det ordnede sig alt sammen, ikke? Og på et tidspunkt så gifter man sig, for det gjorde de andre også, og så flyttede man sammen, og så... Men under alt det der, så var det typiske for mig, var, at jeg var pragmatiker og meget egentlig borgerligt indstillet, fordi det var mens ungdomsoprøret kørte løs. Ja. Det fattede jeg ikke en pind af. Jeg gik på universitetet dengang, man besatte deroppe, og skyde grise over i stakladen, og jeg ved ikke hvad. Og jeg fattede egentlig ikke noget. Jeg passede mit studie og passede mit historiestudium, som ikke var så infiltreret af det, som andre steder. Så det var også lidt, fordi jeg var lige et par år ældre end dem, der lavede oprør, der gjorde, at og jeg var gift og sådan noget, og boede uden for byen, så jeg tog ikke del i noget af det der. Og jeg havde jo så hele tiden mit lille bitte private projekt, som jeg stadigvæk troede på. Og der kan du selvfølgelig sige, at jeg må enten have været meget, meget dum eller meget optimistisk, fordi hvordan kan man tro på et projekt, der gang på gang vender ned af, altså hvor tommelfingrene vender ned af hele tiden, så man vender sig til mig om mine billeder, de få, der vidste, at jeg sendte ind, at de kaldte dem brevturene, fordi de vendte altid tilbage med usigelig sikkerhed. Det forekommer faktisk, at du må have haft meget drive og meget optimisme, eller... Passionen har været så stærk, at det
det har været så betydningsfuldt for dig, at du var simpelthen nødt til at gøre det. Ja, men jeg har jo aldrig gjort så meget, at det var et offer. Fordi på et tidspunkt, så altså nu en figur som Svend Engelund, der er også købmandsuddannet, han sad lige pludselig en dag på kontoret og sagde, det her, det gider jeg ikke, smider det hele frisk på akademiet. Sådan noget gjorde jeg jo ikke. Jeg gjorde heller ikke det, som jeg blev opfordret til fra ekskolen. Da ekskolen blev dannet i 63, der fik jeg en opfordring til at slutte mig til der. Det kunne jeg jo have gjort, og det ville jo være spændende ved at tage til København og blæse på alt det der, finde ud af det på en eller anden måde, og være med i det miljø, hvor det virkelig sneede, og hvor alt foregik. Og det er slet ikke til at vide, hvad du kom ud af det. Jeg havde formodentlig knækket halsen, som hun også siger om ekskolen. Altså, det var et meget hårdt miljø. Hvis ikke man havde en voldsom ryggrad, så knækkede man halsen på det. Så det ved jeg ingenting om. Men de der virkelige udfordringer, det ved jeg udenom. Jeg søgte jo sådan den pragmatiske løsning hele tiden. I 1973, der får du så din kendt med uddannelse. Du er kendt med i historie og kunsthistorie. Ja. Og samtidig så deltager du i Charlottenborgs forårsudstilling. Det er også der i 73, at det nyrealistiske maleri virkelig begynder at gå igennem, og hvor du også finder i hvert fald den stil, som du bliver kendt for på det tidspunkt. Hvordan kommer det til at falde i hak, alle de der ting? Ja, det ved jeg ikke. Det var jo noget af en åbenbaring lige pludselig. Det kom allerede i 70 med den amerikanske nyrealisme, og det var lige pludselig meget, meget spændende, at man kunne dyrke illusionen fuldstændig uhemmet til den mindste penselhår. At nu var det ikke flovt at få noget til at ligne. Det var vi nogle stykker, der var meget optaget af. Strøbæk og efterhånden også Søren Elgaard og Bjarke Rein Svendsen. Og sådan noget. Det var meget spændende. Så det passede jo meget godt, og så var man altså lige pludselig inde i en stil, som var lidt moderne, var man kommet pludselig. Og så gik det jo sådan set lidt af sig selv. Jeg blev ret hurtigt, sådan fik min egen stil, for jeg kunne ikke bruge nyrealisme, sådan som man nu brugte med foto, som fotorealist. Men der var jo elementer af det, der lignede det nyrealistiske. Og så er der en lille detalje mere, der er meget interessant, hvorfor nogen fik øje på mig. Så jeg debuterede faktisk der, da det som blev alvor, i 71 på Kunstnerens Påskeudstilling foråret, med to skæve billeder. Fordi jeg lavede nogle skæve rammer dengang. Jeg havde sådan en forestilling om, at den komposition, der var, der kunne godt kræve nogle lidt uregelmæssige rammer. Og det var noget, man lagde mærke til. Det er ham med de skæve rammer, og det var jeg egentlig kendt for i nogle år. Det er ham med de skæve rammer, og jeg dyrkede det en del. Så den lille opfindelse med de skæve rammer har også spillet en eller anden rolle for overhovedet at blive set. Så du var heldig, hvad skal man sige? Jeg var heldig, ja, og kom til at slå en put, som altså blev bemærket. Men allerede året efter, i 74, der beslutter du og sammen med Lisbeth, din kone, at I vil hjem. Ja. Hvorfor egentlig? Det gik jo egentlig meget godt dernede. Jo, det gjorde det sådan set. Nej, det vil jeg nu ikke sige, fordi vi var det var jo lidt turbulent alt sammen, hensyn til at finde job og sådan noget. Så vi havnede i Horsens på et tidspunkt i et parcelhus ude i et nybygget kvarter, hvor vi befandt os. Rigtig elendigt. Det var sådan noget så rejselsfuldt, men nu har jeg da prøvet det, og det var jo den periode, hvor jeg malede så mange parcelhus. Det var sådan mere for at besværge fænomenet. Nej, vi ville gerne have noget andet bo i, og så sker det, at min far pludselig bliver syg, og så er der udsigt til, at vi kunne komme herop og så overtage den lille gård der, og så bo der simpelthen. Og det var nemt at få job herop og sådan nogle ting. Det gik nu ikke helt på den måde af forskellige grunde, fordi min far i første omgang kom over der, og så kom vi så hertil.
Men det er jo sådan flere forskellige omstændigheder. Så du havner her, hvor vi sidder. Der har du så boet siden 74. Yes. Og der har jeg, og der er jeg så meget tæt ved mit udgangspunkt, og det ligger vel også nok lidt, altså hvis jeg skulle flytte et helt andet sted hen, så var det måske godt at komme hjem til den gamle egen, rødderen og sådan nogle ting. Men du bliver så også gymnasielærer. Ja. Hvordan er det? Jamen det var egentlig ikke særlig chokerende. Det er så sjovt med mit liv, for der er ikke rigtig noget at fortælle. Det er som gamle Paludan sagde, I skal ikke interviewe mig om mit liv, for jeg har ingenting at fortælle. Der var ingen dramatik. Altså det gik bare, det første år var jeg i Skanderborg på Skanderborg Gymnasium, og eleverne var søde og flinke, og det var nemt nok, og så videre. Og så kom jeg herop, og det er et nyt gymnasium, og alle lærerne var unge, og vi havde det skide skæg sammen, fordi vi var rent kollegialt, så nye som vi var. Og så optaget af at dyrke en anden selskab, så det var en munter tid, og eleverne var nemmere med at gøre, og pensum var overskueligt, og der var ikke den her drøn af reformer, som det er nu. Så det var meget udramatisk. Det eneste, der sådan var lidt, der var noget politisk, altså. Gymnasielærer var dengang, og det er det jo stadigvæk, grus- og venstreorienteret. Og var du også det? Det var jeg også. Vi hørte til på venstrefløjen, man var marxist, og man havde gennemskuet det hele. Og først senere fandt jeg ud af, hvor fejlagtigt det var, og hvor egoistisk den ideologi i virkeligheden var. Fordi det, der var så forfærdeligt ved denne forklaring, denne skepsis over for borgerligt, det var, at alt hvad der rent umiddelbart var træls at have med at gøre. Almindelige forpligtelser over for familie, troskab og jeg ved ikke hvad. Det kunne man altid bortforklare med marxismen, fordi det var jo bare nogle sentimentale borgerlige normer. Hvorfor skulle jeg komme til min svigermors fødselsdag, sådan noget borgerligt fis, ikke? Og så videre, så videre, så videre, ikke? Det vil sige, at man styk for styk kunne ordne hele ens personlige verden på den mest bekvemme måde. Man kunne tillade sig at være svin, fordi det ville i og for sig bare fremme revolutionen. Og det ville fremme samfundets sammenbrud. Nu er jeg ikke en af de vilde. Jeg har aldrig været med i besættelser, og det var ikke så vildt med mig, fordi jeg er trods alt en bundeknold. Men holdningerne var så lidt fælles dengang, med at man var meget... Jeg kan huske, at en lokal erhvervsvirksomhed, Peters H. Maskinfabrik, ville så meget gerne lov at låne skolens computersystem, fordi det var ret avanceret på daværende tidspunkt. Det ville de låne det i. Når skolerne ikke brugte det, der blev holdt et stormende møde på lærerværelset, og endte med en resolution, hvor man bort tilbageviste kapitalens forsøg på at stige sig ind på offentlige ejendom og sådan nogle ting. Ja. Og i dag er det dybt grinagtigt, men altså, sådan var stemningen. Har hele den der periode, har den så også sat sig på den måde, at din bevidsthed om det dobbelte, altså en slags dobbeltsyn omkring ideologier og menneskelige karakterer trækker sådan noget. Fordi det ser man jo i dine billeder, i hvert fald i en periode, at også i forholdet mellem tekst og billeder, at der er sådan en slags dobbelthed, en ironi. Ja, der er nok en ironi, og det kan endda være, at jeg har den med for barndommen. Det er et eller andet pessimistisk menneskesyn i det, altså sådan, altså der er et eller andet ynkeligt ved det. Og da jeg kom lidt på afstand, kom nogle år op i 70'erne, jeg begyndte at stille mig kritisk over for, hvad jeg sådan politisk var nået frem til, der synes jeg egentlig, det var så ynkeligt det hele. Og jeg kom til at se på menneskeheden som sådan en flok får, der render snart den ene retning og snart den anden retning, og lader sig bruge til hvad som helst. Jeg fandt jo ud af efterhånden, at det er fuldstændig ligegyldigt, om du er rødgardist eller du er nazist. Det er nøjagtigt det samme. De samme blinde kræfter, der driver flokken afsted. Så denne sådan kulturpessimisme, den blev i hvert fald tydeligere og tydeligere. Op igennem 70'erne ind i 80'erne. Hvad sker der med din maleri? Der sker ikke så meget, fordi altså, det blev jo ret hurtigt til, at jeg var optaget af den der realistiske detalje, kombineret med det mere, skal vi sige, universelle og tidsrelationerne. Altså noget skulle være nøjagtigt, og noget var flygtigt, og hele den der kontrasthistorie,
nu overfører til det, der blev min stil, men det var i og for sig den der kontrastfilosofi, jeg havde helt fra dengang, jeg udstillede det såkaldte udtryk, der ikke var rare, dengang i en meget forenklet form, så nu i en lidt mere sofistikeret form, at det hele tiden kører på nogle kontraster, og det bliver mere drivende. Men der i begyndelsen af 80'erne, faktisk 1981, der modtager du legalt fra Statens Kunstfond, så du må jo på en eller anden måde have flyttet dig, have gjort et indtryk. Jo, altså, og held og ting og sager. Men det var jo også sådan, at jeg for eksempel i 72 fik den store endevæg på den frie udstilling på KVE, altså, hvor billederne virkelig var markant. Og i 73 havde jeg det, man kalder æresvæggen på Charlottenborg, som jo også var noget, som man måtte tage stilling til osv. Uheldigvis, kan man sige, for min karriere, så kom jeg en lille smule for sent til, at pressen var interesseret. Altså, der kom i begyndelsen af 70'erne en offentlig tilkendegivelse, blandt andet i BT's leder, hvor man sagde, at nu ville man ikke længere anmelde den traditionelle billedkunst, fordi det var jo et individualistisk foretagende. Selv BT var lidt præget af alt det kollektive fis der. Altså, nu var man klar over, at der var nye boller på suppen, og nu er det røde mor, og nu er det kollektiv. Det der gamle borgerlige kunstnerideal, det forholdt man sig meget skeptisk til. Bare nogle få år tidligere, midt i 60'erne, jeg kan huske, der var der hele sider i BT omkring debutanter på KE og Charlottenborg og sådan nogle ting der. Og da man kom op i 70'erne, var det lige pludselig noget, der var lidt nedtonet, så derfor blev det ikke så meget festivitas omkring det, jeg lavede. Og helt taget hele min generation, der blev ikke gjort meget ud af os. Når man så ser på, hvis man så går 10 år længere frem til 80'erne, hvor de ville komme, der var ligesom en enorm interesse for det som fænomen. Men lige vores generation der havde ikke meget vind i sejlene. Men jeg havde så det held, at trods alt kunne ses og fik lidt opmærksomhed. Hvor længe fortsætter du med at være gymnasielærer? Jamen det fortsatte jeg med helt til 1987. Og der får jeg så Statens Kunstfond det treårige, og der havde jeg selvfølgelig, det er jo ikke forventet, men jeg havde det i min bagtanke, at hvis der sker sådan noget i den retning, så ville jeg holde op simpelthen. Jeg ville helt sikkert, altså ligegyldigt hvordan det så siger, at det er et vink fra skæbnen om, at nu må det være nok med det der. Men der var I vel også godt etableret, altså du havde også tjent. Ja, det var sådan, det kunne i hvert fald lige gå rundt og så videre, men der var mange, der sagde, at det var rent socialt selvmord, det der, når man sad i en god stilling. Jeg sagde jo op uden overlov og noget som helst. Det var helt ud i det blå, fordi jeg ville ikke risikere, at jeg kom levende tilbage igen. I 79, der har du en anden stor passion, som materialiserer sig. Du får flyvercertifikat. Ja. Og det medfører også et ændret syn, eller i hvert fald
på nogle områder et ændret syn på billeder. Du giver dig til at male på en anden måde, som også så kommer til at vække opsigt. Ja, men i det hele taget, de der flyvebilleder, i det hele taget fly som emne, det er jo altid godt stof, og det vil man lægge mærke til, hver gang den flyvemaskine, der falder ned, så er hele pressen på nakken af hinanden, ikke? Så flyvning, det har et stor bevågenhed. Og da det kommer så, at jeg så udnyttede det lidt, fordi jeg blev meget optaget af horisontens dynamiske virkning, som man oplever i et fly, altså hvor horisonten ellers ligger fuldstændig fast, så havde man lige pludselig den der dynamiske horisont, som kunne give nogle meget sådan spektakulære former på et maleri, og det blev jeg selvfølgelig også bemærket. Ja, det bliver faktisk et af dine karakteristika, den der væltede horisont. Ja. Du bruger den ikke altid, men du har brugt den jævnligt og set helt op til i dag. Helt op til i dag, ja. Og det er jo noget med, at ofte kombineret med et fast underlag, så at sige, et normalt landskab, så pludselig står horisont på højkant derude. Og det er noget med, at jeg fandt ud af, at hvis man vil lege med tanken om at stikke afsted herfra, at flygte at derud i den anden verden, det kan man gøre på så mange måder. Men en måde er jo også at ændre perspektivet derude bag horisontlinjen, sådan at du skal næsten vride hele din krop for at kunne se det og kunne opleve det. Plus en ting mere, at man bliver meget bevidst over, når man flyver, at jorden er noget sådan noget meget begrænset noget, altså sådan en, ja, altså dels er det sådan en lille have, hvor folk de myller rundt, altså hele den distance til menneskeheden, den oplever man tydeligt i et fly, hvor man ser de der små idioter dernede, hvad kører de rundt, tænk så de kører rundt på landevejen, det kan man få dem til, de kan få mennesker til at køre efter en streg og sådan noget, men der kommer en meget sjov dimension der. Så rent eksistent, ja, filosofisk må jeg hellere sige, så spiller det en rolle for mig også. Det er lidt pudsigt, fordi det er tilsyneladende ikke, der er tilsyneladende ikke andre, der sådan gør det samme. Og på en måde, kan man sige, der griber du fat i et element ud fra dine egne forudsætninger, som er fremadrettet. Men kunsthistorisk peger det jo tilbage til futuristerne, de italienske og engelske futurister, som jo netop også, nogle af dem dyrkede flyvemaskinen og skæve og upside down horisonter og sådan noget. Men det vækker i hvert fald en vis opmærksomhed. Det gør for blandt andet, at du får en bestilling til NATO's hovedkvarter i Karup. Ja. Et luftstykke. Ja, et luftstykke. Ja. For man havde allerede et søstykke, og man havde et herstykke. Nu mangler man et luftstykke, som han sagde, oberstløjtnanten. Så der lavede jeg så et billede ned fra Karup området og havde en masse sjov ud af det, fordi at det var lige pludselig meget meget stort problem at afmale Karup lufthavn op fra. Så det havde vi meget sjov ud af for det der etableret. Og det blev så også gjort til et skævt format, et krumt format. Og hvor det er hen i dag, det aner ikke noget om, for nu er det jo i opløsning. Men det var en meget sjovt opgave, hvor jeg også fik lov til at lande med min flyver dernede i Karup Lufthavn og under alle mulige sikkerheds. Det var endda sådan, at på et tidspunkt, så skulle jeg have nogle fotografier at male efter. De blev leveret af heroppe på min bogpæl af en, kurér. Jeg blev sendt herop alene med disse fotos, hvor der var orange pletter på særligt følsomme områder, som russerne ikke måtte kende, så dem fik jeg så at kigge efter. Men som officeren sagde til mig, at vil de ikke være venlige, Bæk, når de ikke maler, lige lægge dem ned i en skuffe. Og ganske kort tid efter, så væltede muren, ikke, og så er det hele til grin, ikke? Ja. Men ja, det kommer jo ikke rigtig sagen ved. Hvordan opfatter du selv det, der så sker i 1990'erne? Med hensyn til din maleri. Du har sådan en rimelig, faktisk pæn succes. Du udstiller flere og flere steder, du udstiller også i udlandet. Ja. Og så sker der det, som har været diskuteret mange gange, at du har den der ulykke, at dit atelier nedbrænder. Ja. Og en gang har du i hvert fald, du har i hvert fald sagt til mig, at det også var en ny fødsel, sådan rent malerisk. Har jeg virkelig sagt det? Ja.
Det er dog skrækkeligt, hvad man har sagt. Ja, men man kan blive helt op på mig. Hvis jeg ser tilbage på det i dag, så kan jeg overhovedet ikke se, at det har betydet noget som helst. Det er meget morsomt. Der er mange mennesker, der har fortalt mig, at de kan se en hel masse spor af, jeg har jo ikke kunne røre en orange farve siden, uden folk de bilder sig ind, det er ildbrand, der har sat sig der. Så jeg tror ikke, jeg kan ikke selv se det. Og jeg kan ikke se, at jeg har sikkert sagt til dig, fordi jeg har haft en drøm om, eller en drøm om, at det kunne være, at blive en ny fødsel. Og der er også mange, der sagde til mig, det kan være, at det er godt, fordi nu starter du på en frisk. Jeg synes bare, når jeg ser tilbage, så var der, så skete der ikke en skid. Du røg tilbage i sporet, så at sige. Du røg dog ikke helt tilbage i sporet, eller samtidig i samme år, så begynder du at male de nogle billeder, som også har fulgt dig siden med sådan ujævne mellemrum. Det, man kunne kalde de historiske billeder. Altså, der begynder at optræde historiske figurer, Churchill, ja. Carl Nielsen, Lenin, Chou En-lai og andre. Ja. Hvordan, er det så historielæren, der pludselig manifesterer sig i kunsthistorien? Ja, det ved jeg ikke rigtigt, hvordan det kom. Altså, jeg tror, det første billede, der gik Churchill og rodede rundt herude i min ringbunke efter ildebranden. Og noget af det er selvfølgelig rent humoristisk, men noget af det, eller det mere seriøse af det, er, at jeg synes, det kunne være sjovt at lege med tiden. Det har jeg sådan set altid gjort, men så prøv på en ny måde. Så nu tog nogle gamle, kendte billeder og sat ind i en helt anden sammenhæng, fordi jeg jo siger, logisk nok synes jeg, at når du pludselig kan foretage dig et tankespring og tænke på Churchill, når du er et eller andet sted, hvorfor kan han så ikke lige så tilfældigt dukke op i dit maleri, som du kunne tænke på ham? Så det var et forsøg på at lave sådan nogle tankespring, og tidsspring, at jeg lavede disse ting, men at det så blev historiske personer, ja, det var så fordi, at det var så det, jeg eksperimenterede med. Jeg fandt også gamle blade, gamle ugeblade fra 50'erne og kopierede nogle modekvinder fra daværende tidspunkt. Ja, der er sådan nogle møder heroppe i området mellem disse diktatorer, kan man vel sige, ja, og så ja. Modefænomener. Ja. Ja, ja. Sophie Loren og møder Chou En-lai, ja, ja. Eller var det Stalin, det kan jeg ikke engang huske. Og det skete jeg bare, at disse eksperimenter lå egentlig fuldstændig i forlængelse af det, der i øvrigt lå i tiden på det tidspunkt, nemlig postmodernismen, som jo sådan set gik ud på, at vi går rundt i et landskab af knuste brokker fra de store historier. Og det eneste, kunstnerne kan lave i dag, lige for sig at tage disse små strumper op af det splintrede spejl, og så sige, kan vi lave noget nyt af det? Ikke en stor ny verden, en ny fortælling, men simpelthen kan vi lege med efterlandskaberen for det knuste spejl. Det er jo egentlig det, jeg gjorde. Men den filosofiske baggrund læste jeg mig faktisk først til senere, efter jeg havde lavet det. Men med de der historiske malerier, der bliver du jo faktisk meget realistisk, fordi der skal man ikke være i tvivl om, hvem man ser på. Nej. Og de er lavet helt penslet, helt ud af, jeg har også lavet et billede af, hvad hedder han, Konstantin Hansen og frue, der sidder og kigger på en svejsemaskine. Så der vil jeg simpelthen chokvirkning ved, at der er nogle mennesker, der er helt fejlplaceret, eller jeg har med vilje provokerende sat noget i en sammenhæng, hvor det ikke hører hjemme. Men det var jo igen et forsøg på at nå en slags renhed i dyrkelsen af det absurde, altså sådan ren røv og tud i, når man har disse modsætninger, der er så klare og så tydelige, hvad angår meningsløshed, det i sig selv fascinerede mig. Du forestiller så eksperimenterne med blandingen af det naturalistiske element og så det ekspressive element. Ja. Og det ekspressive træder mere og mere i karakter op igennem 90'erne. Hvordan synes du, det bliver modtaget? Fordi du bliver hele tiden, når vi har det med kategorier, og det vender hele tiden tilbage til, at jamen, du hørte også til nyrealisterne. Ja. Det bliver aldrig... Der var en enkelt, der lærte mærke til det. Jeg har gentagne gange mødt op med billeder, der var meget forskellige fra det, jeg har vist tidligere. Og så kunne der stå noget i retning af, at den og den og den har ikke meget nyt at byde på. Altså, det har været stort set. Altså, man har ikke givet, man har ikke vist, hvad man skulle gøre. Mit problem med pressen har jo altid været, at jeg er uden for alle systemer.
fordi jeg passer ikke til nogle kategorier rigtigt. Og jeg er heller ikke inde i noget kunstnerkollektiv. Jeg er ikke engang rigtig inde i en generation, så man ved ikke, hvad man skal gøre ved mig. Altså, da man senere kom til De Vilde, så hørte de jo til en gruppe osv., og det vil næsten altid være sådan, at dem, der dyrkes, vil altid udgå for en eller anden fælles front, næsten altid. Det er meget sjældent, at der kommer nogen, der sådan ikke hører til nogen steder. Visse eksempler har man, som for eksempel Vig Hansen, der ligesom er helt uden for alting og bliver bemærket. Men jeg er nok lidt under, at det ikke er rigtigt til at få hold i. Hvorfor er du egentlig så følsom over for kritik? Fordi hvis man kigger på det, så har du jo haft en pæn succes på nogle måder. Ja. Der har altid været publikum, der vil have dine billeder. Ja. Så du har ikke været i tvivl om, at du, du havde et publikum. Nej, nej. Du kunne have været i tvivl om sådan, hvad man kalder det københavnske parnas. Det er klart. Ja. Men ellers har du ikke været i tvivl. Nej, man kan også sige, at jeg har fået så meget af de officielle tilkendegivelser, positive ting, at jeg ikke har noget at klage over. Altså, jeg mener, jeg har solgt til fondene, jeg har fået Statens Kunstfond, jeg er på livsvarig ydelse, jeg har kunnet hjælpe mig også for ridderkorset, jeg ved ikke hvad. Altså, jeg har sådan set fået alt, hvad man kan forlange. Så hvorfor være... Det er måske også urimeligt, men det har været den der sensibilitet over for visse krise, betydningsfulde krise, der sådan har rynket lidt på næse. Det er blevet rynket på næse af mig, jo. Det er der jo. Og det er så meget sensibel overfor, i stedet for at grine af det. Er du stadigvæk sensibel overfor det? Ja, det tror jeg nok. Altså, jeg synes, at det er nu for eksempel... nej, det tror jeg ikke, jeg vil sige noget om. Det må jeg klippe ud. Men altså, der er situationer, hvor jeg er pinligt berørt over for eksempel at blive rost for meget i en eller anden sammenhæng, velvidende, at det er der altså nogen, der griner af. Hvis der for eksempel nogen, der om mig siger, jeg er udstillet over hele verden, både i New York og Paris og
Køln og så videre, så er jeg dybt pinligt berørt, fordi i forhold til, hvad det vil sige at have en international karriere, så har jeg ingenting haft. Det er klart, det har været nogle småprutter, hvor man har udnyttet situationen og været med, og sådan noget. Vi har ingen international karriere. Og så er det pinligt, når nogen de så puster det op. Ikke? Men du har heller ikke satset på det? Nej. Du har også altid holdt en vis afstand til galleriverdenen og udstillingsverdenen i det hele taget. Jeg har ikke gjort det, man skulle gøre. Jeg skal slet ikke være her, hvis jeg virkelig skulle have klaret mig. Jeg kan ikke sidde her i Vendsyssel og klare mig i alt det der. Så skulle jeg være i København, ikke sandt? Og så skulle jeg virkelig flytte 10 år til Paris og sådan nogle ting. Alt det der har jeg jo ikke gjort. Jeg hellere, når det kom til stykket, har jeg været for skræmt til virkelig at kaste mig ud i det. Og der har altså været en gang livrem og seler over mig hele livet, der har gjort, det er ikke rigtigt sådan. Jeg har ikke gjort mere end det sådan, ikke smertet for meget. Og det er jo en lidt slatten karriere, men sådan er det nu blevet. Og der tror jeg, for at vende tilbage til udgangspunktet, noget af det stammer sikkert fra det vendsyske miljø. Men nu kan man jo diskutere, om det er en slatten karriere, det siger du så selv. Men du har vel egentlig haft et godt liv? Ja. Bestemt. Jeg har været usandsynligt privilegeret, for til trods af de der ting, som jo ikke er sådan blevet til så meget, så har jeg jo haft kolossalt meget held. Fordi man skal også se det i sammenhæng med alle de der tusinder, der føler sig kaldet. Og det har vi jo været mange af, og så ser på alle dem, der har udstillet sammen med osv., så er der ikke ret mange, der har kunnet holde stå distancen på lang sigt, ved at følge med hensyn til at klare sig og leve af det og sådan nogle ting. Og der har jeg været usandsynligt heldig. Og jeg har været heldig med, at jeg har, som jeg lige har sagt, jo fået så priser og ting og sager, sådan at ingen kan påstå, at jeg er blevet kuget og kuglet og gemt væk. Hvis man så kigger ud, hvem og hvad har påvirket dig, altså med hensyn til andre kunstnere og kunstneriske udtryksformer? Hvad har du selv været optaget af? Jamen altså, det er jo også så pinligt, fordi jeg er egentlig slet ikke, det har jeg også sagt ved andre lejligheder, jeg er helt forkert placeret. Jeg skulle have været placeret i slutningen af 1800-tallet, i symbolismens tidsalder, i Fin de siècle og så videre. Der skulle jeg være placeret, fordi jeg er sådan en senromantiker. Og det er egentlig en stor atavisme, at jeg så lige pludselig dukker op i det 20. århundrede. Så derfor er det ikke ret meget af samtidskunsten, der egentlig interesserede mig. Bortset fra, jeg har to store højdepunkter. Den ene hed Paul Klee, ham var der ingen, der snakker om længere. Og så den anden, det er Niels Lergaard, som havde et projekt gående, som jeg var usandsynligt meget optaget af. Et projekt, hvor man forbinder intellekt med følelse. Og lige nok den kombination, som han altså kæmpede en Jakobskamp for at finde en løsning på, som han sikkert ikke fandt, det har fascineret mig meget, for det er lidt af min egen kamp også. Du er din egen kategori, men hvis du skal sætte en etikette på dit eget, hvad er det så? Jeg ved det så ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Fordi altså, amerikanske, altså Edward Topper og brødrene Wright og sådan noget, dem er jo vældig optaget af. Også amerikansk maleri i 20'erne og 30'erne, det er jo også landskab, de kanadiske landskabsmalere. Ja. Så jeg er jo en eller anden romantiker og surrealist, kan jeg da godt forstå, folk de siger, men egentlig har jeg aldrig været selv meget optaget af surrealismen, som jeg synes er sådan meget effektsøgende. Som folk skulle også sige, men surrealismen synes jeg ikke rigtigt, og lyrealismen, det er jo heller ikke dækkende. Og jeg opfandt selv et begreb, der hedder instrumental naturalist. Det er jo kunstigt noget, men dermed mener jeg altså, at jeg bruger faktisk naturalismen som instrument for at nå et eller andet følelsesmæssigt mål. Det er ikke nemt at svare på det spørgsmål. Det er jo ikke noget lyrisk landskab heroppe. Det er sådan en
en lidt barsk omgang i sammenligning for eksempel med motorvejssystemet syd for Aarhus og hele naturen dernede, som har et langt mere. Vi befinder os, hvad man vil kalde et stenkast fra Vesterhavet, og dermed befinder vi os sådan set på kanten af verden heroppe. Du har i mange malerier haft både sol og måne, og på et tidspunkt lavede du et maleri, der hed Østen for månen, ja. Så bliver det nu, ja. Og du har skildret i et katalog, at det betød meget, det her med øst og vest. Ja. Her i Vendsyssel. Hvad var det, der betød noget? Ja, jo, dels er jeg selvfølgelig opdraget med det, fordi bønder er meget optaget af, hvordan vejret er, og det afhænger meget af, hvad vindretningen er, om det kommer fra øst, eller det kommer fra vest, og når vejret skifter osv. Så det er jo en af grundene. Men det kan også ske, at det er gået mig særligt i blodet, det ved jeg ikke. Men i hvert fald har det i resten af mit liv jo spillet en meget stor rolle, også når jeg er ude at rejse og sådan noget. Hvor har jeg verdenshjørnerne? Og jeg undrer mig meget over, at specielt unge mennesker jo ikke aner, hvor verdenshjørner er og hvad det er for noget. Ikke? Og for mig er det sådan en helt livsnødvendigt basis. Jeg kan næsten ikke tænke uden, at jeg har en fornemmelse af, hvor verdenshjørnerne er. Og under mit arbejde med billederne har jeg det inde i hovedet, at hvor verdenshjørnerne er i billedet. Og det kommunikerer jeg sikkert ikke ud til beskueren, men det spiller i hvert fald en rolle for mig under arbejdet at have den bevidsthed med. Hvad er det, du bruger den bevidsthed til? Jamen, det er jo dybest set noget at gøre med hele mit livssyn, der sådan er jo lidt mytisk præget af tidens gang, solens gang, før og nu og senere, og rummets udstrækning, altså en bevidsthed om, at vi er placeret et eller andet sted, hvor der ude vestpå, langt ude, er noget, der hedder Amerika, og til den anden side har vi de store russiske stepper, og sådan nogle poler er der altså i min bevidsthed. Og længere ude kan man sige, at det er selve jorden, vi går på, og verdensrummet osv. Så derfor spiller verdenshjørnerne en rolle for mig, fordi det ligesom aktiverer den fornemmelse for rum og tid, som spiller stor rolle for mig. Spiller det nogen rolle, at der er forskel på østkysten og vestkysten af Vendsyssel? Ja, det gør det jo meget, fordi at, jeg har jo tit sagt, at menneskeheden kan deles op i to grupper. Hvis man nu tager et bjerg, så siger jeg, at du bor på vestsiden eller østsiden af et bjerg. Og nogen vil sige, at jeg vil bo på østsiden, for der får jeg morgensolen. Andre vil sige, nej, jeg vil bo på vestsiden, fordi jeg vil sidde derovre om formiddagen med bevidstheden om, at nu går solen snart væk fra dem på østsiden, men jeg skal nyde aftensolen, så kan de sidde derovre i mørket. Det er faktisk to typer mennesker. Dem, der vil nyde livet her og nu, og siger, at jeg er glad for at nyde solen nu, jeg ved aldrig, hvad der kommer i morgen. Og så dem, der siger, nej, jeg vil gerne have det ligesom i reserve, og så godt mig lidt over, at nu sidder de andre i mørket. Og jeg hører til den sidste, der godt kan lide at se mig vest. Også fordi der er sådan en elegi, et vemod over den vestlige retning, fordi det er der, hvor solen forlader os og siger farvel for i dag, så gik den dag osv. Det har jeg sådan en vis hang til. Jeg er ikke så meget sådan, knussen der med, se nu stiger solen og havet skød osv. Det der store begejstring for nuet. Jeg er mere sådan den der reflekterende type, der sidder og hænger lidt romantisk omkring afslutningen. Men når vi befinder os så højt oppe i Vendsyssel, som vi gør, så befinder vi os også meget tæt på to verdensbilleder. Det østlige verdensbillede, som er mere i den her sammenhæng heroppe, mere blidt, mere udflydende, og så den vestlige, som er mere skarpskåren og dramatisk. Hvad betyder det? Jo, det er klart, at altså, der er en polarisering der, fordi Øst-Vendsyssel ligner på mange måder hele østkysten, altså hele Kattegatskysten ned igennem Jylland.
og ligner igen lidt Sjælland. Så hele det, jeg skulle sige, den romantiske del af vores kultur, guldalder og så videre, det kan du faktisk godt finde på østkysten af Vendsyssel. Og de blide hav og så videre. Så jeg er jo også tit på østkysten og ved Kattegat for at opleve den der blidhed, den blide poesi, kan man sige, som kontrast til havet her mod vest, som er barsk og dramatisk og voldsomt. Så jeg kan godt lide, at det er begge dele, og har kontakt med begge dele. Poul Anker Bech har sat sit eget særlige spor i den danske kunsthistorie på grund af sin opvækst i et landskab, der lå i udkanten af verden. Et landskab, der var spredt ud mellem det farlige øst og det gode vest. Denne dobbelthed med udlængelse og apati har også sat sine dybe spor i ham selv og i hans maleri, hvor han har skildret landskabet og dets mennesker, fanget mellem øst og vest, mellem lys og mørke, mellem handling og apati. De spor, han har fundet, er sammenføjet til scener fyldt med symbolske udtryk til et maleri, med en satirisk realisme og en etisk diskussion af livsvilkåret i et samfund i opbrud.